Horsens har ikke tabt hjemme endnu i den her sæson. 3 sejre og 3 uafgjorte kampe. Nu kommer FCK så en tur forbi. Det blev 1-1 i Parken. Så de har jo drillet københavnerne en enkelt gang, men vi så også FCK i sidste uge folde sig ud mod AGF. Kan de tage det med til Horsens og så vinde? Der er bare det her ved FC København, at der er så stor forskel på dem på hjemmebane og på udebane. De har allerede tabt 4 ud af 6 udekampe i den her sæson. Så det er jo virkelig et problem for Ståle Solbakkens hold. Og de plejer at have det svært i Horsens, hvor de kommer til at møde et hold, som de ved lige præcis, hvordan de skal frustrere modstanderen. De kører på dødboldsituationer, lange indkast. De trækker tiden, hvis det er det, der er brug for. Så jeg er ikke helt sikker på, at FCK kommer derfra med sejren. Og jeg spiller et spil, som jeg har haft held med de sidste 2 FCK-kampe. Det er under 1,5 mål af FCK. De scorer ikke særlig mange mål på udebanen, og de er meget afhængige af de her 2 fløjspillere, Verbić og Falk. Altså deres 2 spidsangribere, Sotirio og Pavlović, de er ikke i form for tiden. Så under 1,5 mål af FCK. Nå, hvis jeg skal ramme mit, så må jeg så satse på, at Horsens scorer mok og nedlægger FCK. Jeg satser i hvert fald på en festlig kamp med mindst 4 kasser. 6 af FCK's seneste 8 kampe i Superligaen så mindst 4 mål. Horsens har lige spillet 2-2 med Hobro og tabt 4-2 til Midtjylland, og 4 af deres seneste 7 ligakamp havde mindst 4 mål. Derfor synes jeg, at odds 3-10 på mindst 4 mål ser fristende ud. Mange mål, men det skal ikke være københavnerne. Nej, det skal siges, at Horsens har faktisk kun lukket 5 mål ind i sin 6 hjemmekamp i den her sæson. Så du spiller 3-1? Jeg spiller overhovedet ikke noget med med den slags. Men om FCK vinder 1-0, eller de vinder 3-1 eller 3-2, det er jeg sådan set ligeglad med. Men jeg tror, at FC København går over og vinder i Horsens. De er ved at have lidt kniv på strupen. De skal skrave nogle 3 pointer sammen. Sådan 1-1, eller sådan en 1-pointskamp vil vi ikke rykke for dem i tabellen. Så de skal hænge på Midtjylland på Brøndby. Og for en gang skyld haft midt uge fri. Ja, præcis. Så jeg tror godt, at Horsens kan få det. Eller jeg tror, Horsens får det svært mod FCK, der kommer over. Og så længe den holder sig over 61 totallet, så spiller jeg altså det. FCK vinder i Horsens.